Thomas, jeg synes, vi har stået her et par gange. Det har vi. I dag i en lille smule regnvejr. Det er faktisk meget sjovt, fordi vi har også nogle firehjulstrækkere med. Ja. Så vi er tilbage på landingsbanen. Jeg vil sige sidste gang, men der har været mange videoer siden. Men vi har haft en video, hvor vi filmede en E63, som var rigtig hurtig. Meget vi snakker hurtig. 900 plus heste. Vores hurtigste bil på banen indtil videre. På kort og meget. Ja, på kort og meget. Og den har vi med igen i dag. Og så her i, jeg kan ikke huske hvilken video det var. Vi har en lidt våd bane, der lige skal køres tør, og en C63, der er blevet optimeret med 800 heste, og den er ikke blevet kørt ind endnu, så den bliver kørt ind her, og der kommer en optimeringsmand og Honda Civic Style herude, ikke? Ja, det er sjovt. Men Thomas har drillet mig lidt med mit hår sidst. Så jeg har faktisk taget min frisør med. Og for at I ikke skal, altså det er ikke for sjovt det her, så fremover herude, så kan du faktisk blive klippet, imens du kører race. Det er meget dyrt. Men mere om det senere. Ja, det er meget dyrt. Men skriv til os. Skriv til os. Men det er meget dyrt. Men book tid, hvis du har penge, for det er meget dyrt. Vi er nået dertil, hvor der er meget mørkt inde i Thomas' bil her. Så jeg har sådan en her. Hvad er det? Det er en racebox, og den skal ud og måle nogle tider. Vi har jo målt tider i den her, med den her E63 før, men alligevel ude i regnvejret og sådan noget, lige for sjov skyld, så skal vi jo prøve at se efter racet her, om ikke vi kan måle nogle gode tider igen. Bare for en sjov skyld. Vi skal have det med, ikke? Ja. Og så, han burde faktisk være hurtigere nu, fordi sidst sagde han, at han var her med fuld tank. Den her gang kører vi altså med under halv. Så lad os prøve. Det, der skal ske nu, Thomas. Hej. Det er, at jeg sidder i en E63. Der er dejligt varmt herinde. Ja, meget dejligt varmt. Ja, det er faktisk jeg sidder i en E63 med alt for mange hestekræfter. Ja. Så sidder der sådan her lille fætter her, der simpelthen skal måle, hvad de hestekræfter kan. Vi har en lille udfordring, og det er, at banen er våd. Så nu må vi se, hvad der sker. Ja, og hvis I vil se denne her, hvor det giver, altså hvor det er fuld los, så er der lige øverst til højre banner, der popper op der, så er der den video, vi har lavet med den her i forvejen. Der kan I altså se den i tørvejr. Og der tog den altså titlen som banens hurtigste bil. Ja, så vi ved godt, at tiderne bliver ikke bedre den her gang. Men det er meget sjovt. Det er sjovt at tider, så vi skal prøve det. Så hvis I vil se nogle voldsomme tider, så lige like videoen, for ellers så kommer det ikke op på skærmen. Ja, simpelthen. Nu skal den køre. Det ser sindssygt ud stadigvæk, det der. Det larmer så meget. Det ser virkelig sindssygt ud stadigvæk. Hvorfor er mine sko våde? Ej, for helvede, man. Så kaster du bare min mad. Jeg har lige lagt mig, så de ikke fløj rundt. Det er ikke så lækkert. 11.02 og 6.14. Okay, så det er faktisk ikke, fordi du er meget langsommere end sidst. 11.02 quarter mile, eller hvad? Ja. Det er faktisk ikke dårligt. Altså, du vil ikke prøve mere, hvad? Jeg prøver lige en gang. Du kan lige prøve en gang med? Ja. Det er jo. 10.45 quarter mile nu. 10.45? I regnvejr. 10.45 quarter mile. Og hvis det er din fordel, det var vådt, hva'? Ja. Så har vi altså G63'eren her. GT63'eren hedder det. Så vi har lige kørt med nogle tider med E63'eren. De blev rimelig vilde, men lad os se, hvad sådan en GT-model den kan. Vil du købe en plade? Ja, GT63'eren kører, det lyder vildt. Det lyder rigtig godt. Det lyder rigtig vildt. CLA undervogn. Ja. Så igen, den burde lave tider, der er lidt langsommere, men samtidig bliver det sjovt at se. Eller har du selv slukket med vilje eller hvad? Men vi prøver igen så. Og den er slukket, helt slukket. Du har jo slukket lortet, Nej. Det var tæt lige, der skulle til at køre, så slukkede. Nu skal den vende på GFS ind af. Ja, det er for noget lort, det har man. Hvor meget siger du? 11.33? Nej, det er fandme heller ikke langsomt. Hvad siger du? Skal du prøve en gang med? Jeg lige se det der. Det kan godt blive bedre, mand. 3.43, det er faktisk også en fin 0 til 100. 11.33. Du kører igen. Vi sidder lige og kigger tider på sidste gang E63'eren var ude, ikke? Og der lavede den altså en quarter på 10.41. I tørt vejr. Nu har den lige lavet 10.45. I regn. Men lad os se, hvad GT63'eren den kommer og siger her. Det er tænder på, mand. Og det skulle blive hurtigere. 11.07 quarter mile. 3.17, mand. Det er også vildt. Altså prøv at høre, I er så lang tid om at abonnere og kommentere og like og alt det der, ikke også? Jeg har tid til at blive klippet, så lang tid er I om det. Er I ikke godt så at komme lidt ind i kampen? Du sidder og ser en video nu. Du har ikke abonneret endnu. Niklas han bliver sur. Kom i gang. Du vil se 63'eren, som er langt fra standard. Nå, hvad siger vi til det? Kan det lade sig gøre med baghjulstræk?
6,74. 12,16. Men var det fra 0 af det her? Ja. Okay, det er selvfølgelig det er så også fint nok på en måde, ikke? Ja, det er fint nok. Og stadig 12,16. Det er ikke slemt. Nej, det er ikke slemt. Ikke det her værd. Det er faktisk fint. Ja, det synes jeg næsten er, ikke? Ja, Så skal du prøve en 100-200? Ja. Nå, hvad siger vi til det? 6,65. 6,65. Jeg vil prøve at køre nogle tider med CLA 45'en her. Som jo igen firehjulstrækker, så det burde sætte okay af, selvom der er lidt regnvejr. Nå, hvad siger vi? 0-200 på 4,88, det er faktisk okay. Er det okay? Ja, det er helt okay. Så du har ikke nået 200 endnu? Nej, desværre. Jeg var lidt usikker på, om hvor langt der skulle gå, for jeg skulle bremse. Ja. Men det går du med 13-13. Det er også okay. Så hvad siger du, vil du lige prøve igen? Nu har du også en lidt bedre idé om banen og sådan noget. Nej, ikke? Det er jo ondt. Bliver det bedre? Åh. Nu nåede der en 100-200. Ja, men 14,25. Og så jeg er ikke lige så hurtigt som de andre. Nej, men det var også bedre quartermile og sådan noget for. Hvad siger du? Skal du prøve en gang mere, eller er det... Jeg skal give den sidste. En sidste mere. Nå, hvad siger du? Blev det bedre den her gang? Ja. Det er 13-21 i hvert fald quartermile. Nu kan jeg ikke huske, hvad den første sagde. Så men 0-200 var i hvert fald værre. Okay. Men jeg føler, at starten var bedre end før. Ja, sjovt. Men hvad siger du? Skal bilen være standard, eller skal der ske noget? Eller? Jeg tror, der skal ske noget på et tidspunkt. Der skal ske noget på et tidspunkt. Eller noget på et tidspunkt. Ja, men de er jo fede nok, sådan nogle vogne her. Så har vi altså også som en bonus, så har vi sådan en grøn Tesla her. Mød Mr. Green. Det prisvindende online casino, der giver dig underholdning i trygge rammer. Tjek dit spilforbrug og sæt dine grænser med Green Gaming. Faktisk den første elbil på banen. Vi har en Maxton lidt på her, kan jeg se. Maxton sideskørt. Og en Maxton bagløb. Så prøver vi altså at sætte en racebox herinde. Og hvad er det for... Er der carbon på rattet også? Ja, der er lavet lidt. Det er vildt nok. Det er vildt nok. Og hvad er det for en model af dem? Det er bare standard range. Standard range. Så det er små 300 heste og sådan noget? Jo, lige præcis. Lad os se. Ej, hvor er det mærkeligt. Det er virkelig, virkelig underligt at filme og sidde her. Der sker ikke så meget, det siger ikke så meget, men det er sikkert en god 0-100, det er det værste. Hvad siger vi? Den bedste. Ikke den bedste. 0-105-39, det tror jeg faktisk, den går hurtigere sådan en her. Ja. Der er langt til 200 til gengæld, er der ikke? Jeg stopper også tidligt. Ja, men kan du nå 200 her, tror du? Ja. Ja, okay. Så en quartermile på 13,66. Så som den første elbil, så er det altså ikke helt vildt. Det er det ikke, nej. Men det er også standard. Det er også helt standard. For performance med næste. Og igen, vi har altså carbon her. Og der er carbon på rattet, og der er carbon sidespejl, og der er fuld Maxton kit og sådan noget. Så alligevel, det er jo lækkert nok. Hvad siger du? Prøver du igen? Ja, det gør vi. Jeg er bare i orden. Det er altså begyndt at regne lidt igen, men hvad siger vi til det? 540, nede til 100, 5,4 og 13,65 på en quartermile. Så vi har faktisk ny hurtigere tid i C63'eren. Hold da kæft, man kan ikke se noget på det her kamera lige nu. Så hvad siger den? 6, 9, 100 til 200? Jeg kan ikke sige det her. Det er sgu sygt nok. Med 400 meter. Sådan, mand! Ja. Så er vi altså tilbage på kameraet her nu med Fresh Fade. Og hvad er det der? En spandau eller hvad? Det hedder en cremebolle. En cremebolle? Tror jeg. Sådan. Og ved du hvad der også skaber creme i bollerne? Sådan noget her. Rent testosteron. Ja. Det vil jeg overveje at inkludere i videoen. Endnu en gang lidt hurtigere tid i C63'erne, altså en 6.42. Det er vildt. Hvad så, fætter? Du er blevet byttet ud med Thomas. Thomas er byttet ud med dig. Thomas har orange skæg, og det kan vi ikke have om vinteren. Så nu skifter vi det ud, og nu er der kommet en Porsche. Thomas, hvad er det der? Jamen, det er en Porsche, der er kommet fra LCE af, og hvis man ved, hvem det er, så ved man, at det er seriøst, det her. Den laver ikke sådan noget et eller andet fuldstændig latterligt antal heste. Det er stadig latterligt, men det er ikke sådan noget fuldstændig latterligt. Men den laver latterlige tider. Ja, den er hurtig. Den er rigtig, rigtig, rigtig hurtig. Det var altså næsten, så jeg kunne mærke det i maven, den anden.
Jeg skal have en. Det er vildt, det der. Jeg skal have den. Ja, det gør du godt. Hold ham. Kan du fortælle os lidt om den egentlig, Niklas? Du er sådan lidt en Porsche-ekspert. Det er jo en 991, men er jeg det er en 991,5? overhovedet ikke Porsche-ekspert. Er det en 9,2,5? Jeg tror bare, det er en 991. Jeg ved ikke. Jeg vil gerne have en 11, men jeg ved ikke noget om. Ja, jeg er heller ikke sådan 100% godt styr på det. Vi ved, det er en 991 i hvert fald. Så meget kan vi godt komme med ind på. Det er en Turbo S. Lige præcis. Og den laver 700... Et eller andet. 700 et eller andet. I gadeprogram. Og så kommer den til at slå alle tider. Ja. Og indtil videre på skovbordet er jeg næsten 100 på. Og så har vi fået at vide, at den er bygget af ES. Ja. Og hvis du ved, hvad ES er, så ja. Så ved du, det er vildt. Altså vildt nok sådan en Cupra der, som vi nu har sat raceboxen i. Jeg er faktisk spændt på at se, hvad den laver af tider. Det lyder faktisk godt. Men det gør de der 2.0'er der. Lidt en anderledes bil end meget af det andet her. Så tror jeg faktisk den første måske manuelle bil, vi overhovedet har haft med herude. Og så er det jo Niklas' absolut drømmebil. Også med papegøjeplader. Nej, sådan Leon der med papegøjeplader. Ja, nej. Ej, de kører pisse fedt. Jeg vil bare have sådan en på et tidspunkt. Ja. Jeg tror faktisk, det er en opnåelig drømmebil. Ja. Det værste er, at vi har faktisk på et tidspunkt, der havde vi en Altea. Kan du huske det? Jeg savner den. Hver dag. FR 200. Samme motor jo. Med DSG, og den var bare sjov. Den var hurtig. Jeg forstår lige pludselig, hvorfor alle kører rundt i de der Seatter der. Altså kvartpedal ud af et hjørne, og så drifter du. Ja, det var faktisk rigtig, rigtig sjov bil. Så godt nok også en stage 1 og sådan lidt, ikke? Men stadig kun de der små 200 heste. Men jeg glæder mig til at se, hvad sådan en Cupra den kan. Den første Cupra, vi har med herude, og sidder du og ser med og har en Cupra. Det ved jeg, du har, fordi det har cirka 70% af den danske bilbefolkning, eller hvad fanden man skal kalde det. Så skriv til os, hvis du har en, der er hurtig, og så lad os da komme ud og få den testet en gang. Lad os se, hvad den siger. Men nu har vi en 819 i hvert fald 0-100, og en 1540 quarter mile. Det er ikke den langsomste quarter mile, tror jeg faktisk ikke. Så man prøver at give det et forsøg med. Nå, hvad siger vi, blev det hurtigere? Ja, 7, 15, 14, 72. Det blev hurtigere. Ja. Kan du prøve igen, eller? En til? Tag en til. Koblingen døde åbenbart desværre på Leon, så det er første gang, så noget er sket herude. Men jeg prøver lige at se, om jeg kan se, hvad den hurtigste... Jeg lavede faktisk en quarter mile på 14,72, som jo så er den bedste. Og der er 0-100 på 7,15 her. Skal vi se, jeg tror ikke, at vi har nogen 100-200 med. Så alligevel nogle relativt ok tider af sådan en Leon der, og så håber vi altså bare, at den er ok, og måske bare bliver lidt varm i koblingen. Der har bare været sindssygt mange biler med, sindssygt mange tider. Der har været sindssygt mange biler, der har været sindssygt mange tider. Der var ikke, der blev flippet. Og den der Porsche. Den var vild. Der var altså den hurtigste tid, var ikke det? Han lavede en quarter mile på 10,68, tror jeg, den kom ned på. Okay. Og så 100-200, der kom han ned på 4,7 eller noget. Ja, det er rigtig, rigtig hurtigt 100-200. Se tallene her. Rigtig, ja. Se tallene fra alle bilerne på det endelige scoreboard her. Det har altså været sjovt, at han havde el med også, og sådan noget, som gudskelov ikke var så hurtigt. Og en blanding af alt muligt sjovt i dag, så hvis I synes, det var skægt, så forsøg det at like videoen. Skriv en kommentar, hvilken en af de her mange biler var fedest. Var det Cupraen, der fik brændt koblingen af, eller var det... RIP Cupra. Ja, det var faktisk ikke særlig sjovt. Men forhåbentlig at OK og koblingen blev bare for varm. Det er det, vi lidt håber på, ikke? Skriv en kommentar på, at du håber, at den er brændt sammen, og koblingen er smeltet sammen med udstødningen. Det håber du ikke. Okay. Det håber du ikke. Tak fordi I har set med den her gang. Vær sød lige at abonnere en gang. Tryk på klokken ved siden af, så får notifikation næste gang vi uploader, hvilket altså er næste søndag kl. 5. Så vær sød at følge med. Be there og be square. Hvad er det egentlig? Hvad skal vi sige? Nej, men det er fordi, at be there og be square. Og grunden til, at du square, det er fordi, du er not around. Sygt, det vidste jeg faktisk ikke. Så vær sød lige at like, hvis jeg ikke vidste det, så fik dagens. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Nej, hvad? Det giver mening. Tak fordi I så med.